Mads Hermansen, Brøndby IF, målmand. 21 år. Hvem er den bedste danske spiller for din årgang? Jobbe. Hvem er dit yndlingshold? Brøndby. Hvem er Superligaen i år? Dem med flest point. Favorit tv-serie? Friends. Sidste ting, hvad er på Spotify? Tænder en ild. Hvem er dit idol? Kasper Angergren. Hvem vinder Champions League? Bayern. Hvad er din livret? Mexikansk. Hvad vil du være, hvis du ikke var fodboldspiller? Det ved jeg sgu ikke. Det er desværre. Ja, det ved jeg ikke. Hvad er det største øjeblik i din karriere? Mesterskabet. Tusind tak.